Jamen, jeg hedder Sune og kommer fra Ideværde, hvor jeg til daglig sidder som assisterende produktionsleder. Hvad har du fået ud af at deltage på det her kursus? Jamen, jeg har fået ud over en masse gode bekendtskaber og gode snakker osv., så har jeg fået nogle gode redskaber til at styrke min kommunikation. Men også et indblik i, hvordan man håndterer forskellige konflikter og tager en svær samtale med måske sin leder eller medarbejdere. Hvad er din oplevelse af den undervisningsform, vi bruger? Jamen, jeg synes, min oplevelse den er god. Forstået på den måde, at der er en god variation af at sidde inde og komme ud og lave noget. Så når du har hørt om noget, eller hørt nogle teorier, eller snakket om noget, jamen, så skal vi også ud og prøve det med nogle cases eller opgaver. Og det giver en god balance i at arbejde med kommunikation og ledelse. Hvad er dit gode råd til andre, som overvejer at deltage på sådan en uddannelse? Mit gode råd, det er bare at få meldt sig til, og så tage kursen. Det er spændende, det er sjovt. Der sker noget, og jamen, altså, der er god mad, flink folk, gode undervisere. Det er sådan det. Ja.